sidste skoledag, men der er ikke nogen, der har nogen idéer til, hvad vi kan lave. Altså, vi kan starte på en anden af. Hvad har de lavet sjove ting? Ja, hvad er det sådan, vi skal gøre grin med? Så vi ved jo selvfølgelig, at Julius han har... Den kan vi også lige tage senere, for han siger så meget med ironi, så vi skal lige finde ud af, hvad der egentlig er sjovt. Ja, vi ved jo også, at Alexander Knikkes ud for en Carlsberg, da han arbejder. Ja, og han vil også være den fyrede. Ja, han vil også borgervist for McDonald's for at lege med cheeseburgerkrig. Du har selv blevet borgervist. Hold nu kæft, mand. Så skal vi lave nomineringer, eller skal vi lave en sketch? Kan vi ikke bare lave en musikvideo? Ej, det der, det kan jeg altså godt gøre bedre. Jeg lever fra turen til det her sted. Vi kan ikke skide, at vi har lært os med. Vi er bare tegne, jeg svinger. Karakter, når du tror, vi lyder. Kender os som lille bæk. Folk kender os som vejlsted om mig. Nu gider vi sgu ikke mere. Asfalt og kulden ikke at spørge og røre ham. Det er maj måned, vi skal eksamen. Sidste måned var det ramadan. Asfalt er jeg muslim, og han sidder og streamer i flere timer. Vi er bare gode til det her sted. Vi er ikke sidde, at vi har lært os med. Du må ikke smage min cola, din fede idiot. Først og fremmest skal jeg lave grammatik, skoleskyderi og racisme. Crime and violence er også rimelig vigtigt. Når Anja kommer ind, skal du huske at svare rigtigt. Hun er en queen bitch, når hun giver en sviner. Dagen bliver god, når Anja hun triller. Vi prøver at få 12, men hun dumper os. Først gik han ind og prøvede at lære os noget. Laver fysik, forsøg, han gør jeres damer våd. Vi er fint sviner, men du ved, vi stadig young G. Laver matematik, mens vi spiller tennis på en Wii. Ich bin so schön, ich bin so klein, ich bin der Anja.
det engelske, vi kunne, og det tyske, vi så skulle. Men man skulle bare på for at vej. Mikkel er sjov, han går i putter. Han er næsten en bubber. Den er sjov, en tøjse mand, som redder pensel i sit hav. Han er næsten en bubber. Han er høj, en skaldet mand. Han er lydskolens flagmand. Og man kønne jo sin blod, ikke hvad den skriver vi i hulet. Han er nu solens flagmand. Vi har smidt på lysens vis, og hun giver altid is. Men jeg er altid kun til sommer, nu er pengekassen top. Så lige spil vel af is. Fra en lockdown, og jeg snæver Alexander fik et breakdown. Hver 0. klasse blev vi called out, og en efter en blev vi alle knocked down. Vi er landet, så det er klart, I ikke gider. Vi forstår ikke de sider, men vi kan lige hjælpe midler. Og de pauser han giver. Ah, ro på, Alexander kommer ind med BLS på. Hey, hey, ro på, ruller, ruller op, hvis I ser det ingen blå på. Hey, hey, ro på. Starbucks ved din side, men det er ok. Ey, ey, ro på. Fuck Fredericia, du skulle work bro. Ey, ey. Er du dum eller hvad? Carlsberg job, er du dum eller hvad? Yo, er du dum eller hvad? En super ved min side, 4% tager ikke skade. Yo, er du dum eller hvad? Man spiller hård, men det er bare en facade. Patrick Tatu var det eneste du gad. Spørg lige dig selv, er du dum eller hvad? Kommer lige fra bunden, og han rammer kun toppen. Skolens bedste lærer, jo, hvem skal kunne stoppe ham? Lige fra seminaret, du kan spørge dem fra kassen. Og slutter, tænker tag på